Når man ser den store løve, kan ingen være i tvivl om, at det her det handler om Peugeot. Og hvis vi nu vender os om og kigger på det køretøj her, så tror jeg også, der er rigtig mange, som siger, jamen det er jo også en Peugeot, men er det ikke en ældre en af slagsen? Næh, den her den er fuldstændig ny. Det her det er en moderniseret udgave af den berømte Peugeot 504 Coupé. Den her den hedder e-Legend, og så kan I jo selv regne ud, at det er altså en elektrisk udgave af 504'eren, men jo altså moderniseret i en grad, så jeg tror, at designeren dengang ville have sagt, wow, hvorfor fik jeg ikke den idé? Der er nogle begrænsninger, når det handler om at designe biler. Noget af det er blandt andet muligheden for at kunne bøje metalplader, og der havde man altså ikke den samme teknologi dengang, som man har i dag. Men derudover, så er der jo altså også biler, som man kan køre i, for det er selvfølgelig et konceptkøretøj. Der er biler, man kan køre i, og igen skal vi lige igennem menneskemængden her, fordi af gode grunde, så er der jo meget stor interesse i Frankrig for fransk bilindustris produkter. Og den holder faktisk der. Og det er 508 SV. 508'eren har jeg jo altså været ude at køre i. Jeg har også produceret en onboard-video. Hvis den her, han vil flytte sig en lille smule, så kan vi få lov til at se den her SV-udgave. Det er en stationcar-udgave af 508'eren. Meget elegant udgave. Og så har jeg en forestilling om, at måske er vægtfordelingen lidt anderledes på den her bil, så den bliver endnu mere dynamisk. Det er mærkeligt, som mennesker de altså meget, meget gerne vil i fokus. Men sådan er det jo altså. Nu har vi i hvert fald et klart billede af bilen, og det kan da godt være, at han simpelthen bare ikke lagde mærke til, at jeg gerne vil vise jer den her nye 508, som i øvrigt står her i hybridudgaven. Og når vi taler hybrid i den her sammenhæng, så er det altså en plug-in hybrid, og den har en rækkevidde ved at tro på omkring 50-60 km på ren el. Men det ved vi noget mere om nogle måneder. Bilen her kommer i øvrigt på markedet i hybridudgaven næste sommer, men allerede om ganske få måneder skal vi ud og køre i den for første gang, og der producerer jeg, det er i hvert fald planen, en onboard-video for den køretur, så kan I jo se, hvordan at den nye 508 SV den kører. Om det bliver i hybridudgaven eller ej, det ved jeg alle talt ikke.